På onsdag der er der Manchester Derby i den engelske Premier League, når United på hjemmebane tager imod City. Ja, det er altså lidt en hård tid for os United-fans. Man ser måske helt City vinde mesterskabet, men samtidig så vil man jo heller ikke tabe den her kamp. Jeg spiller dog med hjernen i den her omgang og siger, at begge hold scorer, men City de tager sejren. Rigtig god kamp.